Come in. I sit down. Jeg går ud fra, at du ved, hvad det drejer sig om. Nej. Jeg havde håbet, at du ikke havde set det. Du vil nok forstå, at vi kan have den her slags her. Vil du ikke tænke over det? Nej. Farvel. Jeg har ikke lyst til at være på det her lortested.